Så er Saybia lige gået af scenen efter årets første koncert på Tinderbox, og det fynske band, de levede bestemt op til værdigheden. Det var en til tider fuldstændig fremragende koncert, men også en koncert, hvor nogle af de gamle sange haltede, fordi Søren Hus ikke helt kan nå de toner, han kunne engang. Det blev en 4-stjernet koncert, hvor folk kom godt i gang med festivalen, men også fik snakket lidt rigeligt. Læs hele anmeldelsen på fyens.dk allerede